meget stærkt frontkvartet, de kommer med. FC Barcelona. Så de kan klare den. Men det er et bryggehold, som har et mellemhåndsforhold altid på. Det er dårligt. Ja. Altså udkaldt fra det her klub NXT, der ligesom er ungdoms- og reserve. Stian Niklas Løber bold på tværs, bliver det 1-1, det gør det! Dortmund forsøger at holde liv i det. Stærkt det her, Barcelona bliver spids for Koundé, kan han få hældt den ind midt for at prøve at... Yamal. Der er mange, der mener, at hvis der er nogen, der skal kunne matche sammen af, at Barcelona styrer det hele, styrer tempo, boldbesiddelse, og Brygge er indstillet på det. De ved det godt, at de skal ned og slå mål, der kom tidligere efteråret her med Bayer Leverkusen og Paris. At han bliver inde i Stensen. Jeg var overvejet lige kort, om han ville komme ud og tage det, men det er selvfølgelig også, hvad skal bedst. Ja, men ja, det er så du siger, fordi jeg føler, at det tager en position, som om han... Ja. Tidligere begyndte med forseelsen til Ramsø. Forbi igen. Var der med Ferran Torres, jeg lægger der med Yamal. Kan komme ind til afslutning. Yamal. Ja, det er smart. Hvad sker det her? Til Koundé. Flot tæt på. En ny udligning. Efter de vandt i går i Paris, det er voldsomt. Det var også voldsomt fra Anthony Taylor. I hvert fald i den belgiske liga, det synes jeg er... Yamal igen. Ny duel med Says. Selvfølgelig så længe. Til Yamal. Snor lidt. Der er flere omgange. Det kan godt spille det her. Koundé får lagt den af. Kan der også sorte fodboldstøvler længere. Det er meget farvestrålende hele, så måske danskerne går den anden vej. Det kunne da være interessant nok. Og det er ved at spille sig varmt nu. Yamal bold på tværs over mod Rashford. Denne gang måske. Efter Koundé. Smart det her, Lamine Yamal. Farvel over, tak siger han, og det er en god mulighed det her. Keeperen lidt på mellemhold, og så bliver den vippet ind. De har hyldet næsten fra starten af kampen, for deres hurtighed, gennembrudskraft. Yamal spiller sig flot op i den her første halvleg. Her går han så på kassen. Og så stedet modsat. Tages Piler tilbage. Over at fange Lamine Yamal, der nu vil ud og løbe med Brandon Meschelé. Så meget, du har 20% af tiden cirka, men det der med at så gøre de rigtige ting, sætte de rigtige førstegangsafleveringer sammen, eksempelvis som vi så. Det hele, fordi det var tydeligvis ikke det, der var meningen. Umiddelbart, det var lige præcis ham, der skulle have bolden. Det fik han altså. Nej, var det god. Det er utroligt, der kun har scoret 3. Venstre bak, der bare følger med her, ikke? Sprøjt lidt ny medicin ind i sit mandskab. Det bliver altså en lang halv time det her, hvis det her det er kampbilledet. Kom til afslutning. Yamal danser sig igen. Det er fantastisk mål det her. Sat i mål. Slutteligt. Alamin. Fodboldens dynamik og det momentum, der måtte komme. Yamal. El Elastico på Says. Fortsat Yamal. Smart aflevering, Yamal. Det her, det bliver svært for Brygge, det her. Absolut. Og så går han igen efter Nordin Xhakas kamp her. Yamal igen. Lige nu det giftigt af mål! I egen kasse. Det kan godt være anden gang i historien, at Klub Brygge undgår nederlag mod FC Barcelona. Det var det også for at det ligger mest til FC Barcelona det her. Så kan de komme foran for første gang i opgøret. Og så må vi antage, der igen i den her, hvor den offensive spiller sådan læner sig tilbage.
Og sparkes. Rammer ham med sin glidende takling, så kan man begynde at sige, at han bliver jo ramt. Det gør han jo ikke. Anthony Taylor, han får også lov til at arbejde for tariffen denne aften. Taylor kigger på uret. Det opgør giver den selvfølgelig Barcelona til Lamine Yamal. Han finder på en genialitet. Ind i straffesparksfeltet med ham fortsat. Lamine Yamal lige har kloklet sig igennem. Det spidse, du kommer til at se i den her ligafase, slutter 3-3.